Danske Bank-koncernen bygger på traditioner og kompetencer. 130 år med bankdrift har givet et pænt indestående på erfaringskontoen. Og i de seneste 10 år har koncernen udviklet sig fra bank til finanshus. Datterselskaberne Danica Pension, Realkredit Danmark og Home er kommet til. Og med BG Bank har koncernen fået endnu en bank i Danmark. For Danske Bank er det væsentligt at være dybt forankret i lokalsamfundet. Chefer og medarbejdere er ofte aktive i det lokale forenings- og erhvervsliv. Lokalkendskab er afgørende for, at vi kan træffe de rigtige beslutninger. Og med 291 filialer i Danske Bank, 173 i BG Bank, 14 kontorer i Danica Pension og 24 i Realkredit Danmark, er koncernen bredt repræsenteret over hele landet. De nye finanshuse har specialistrådgivere til både privatkunder og erhvervskunder. Her samles koncernens forskellige brands. For kunderne betyder det, at der ikke er langt mellem de forskellige specialister, både når det gælder bank, realkredit og pension. Samarbejdet mellem koncernens brands betyder også, at en Danske Bank-kunde altid kan blive betjent i en BG Bank-filial, og omvendt. På den måde er banken med i alt 464 filialer altid i nærheden. Firmaer, der måske er startet et andet pengeinstitut, når de begynder at vokse så store, jamen så, så er de sådan ret modtagelige for vores besøg, fordi de ved jo godt, at vi kan noget mere end måske en lille bank, der ligger hen om hjørnet. Vi er gode til, kan vi sige, almindelige erhvervskunder. Og så der, hvor vi måske har vores højkompetencer, det er først og fremmest nok, når de enten importerer eller eksporterer meget. Men ellers synes jeg, at vi har kompetencer på mange forskellige ting, altså almindelig produktionsvirksomhed. Vi har mange advokater, revisorer og så videre. Så vi favner egentlig meget, meget, meget bredt. Og så synes jeg også, at vi er gode til at give den personlige rådgivning. Det er generelt en fordel at have tingene et sted. At det er en, skal vi sige, one-stop shopping funktion, man har her, i stedet for at have det spredt. Man kan på nogle måder måske føle, at man burde sprede tingene, men det fungerer jo ikke så effektivt, som det gør, når man har det hele et sted. Vi arbejder sammen på mange områder med valutaforretninger, med belåning af ejendomme og med køb og salg af virksomheder. Så det er alle typer bankforretninger, vi driver gennem Finanscentret i København. Vi har en helt klar åbenhed omkring vores forretninger med Finanscentret, sådan så de er klar over, hvad der foregår, og de kan råde os på bedste måde. Medarbejderne, de er først og fremmest gode til at sætte sig ind i virksomheden. Ind i virksomhedens forhold. Og vi bruger i hvert fald mange kræfter på, at det er ligesom alfa og omega. Der er ikke noget, der hedder fast arbejdstid, hvis at kunden virkelig har et vigtigt projekt, og hvor tidshorisonten er meget kort. Hastighed har meget betydning for ens konkurrencekraft. Så netop bankens fantastiske IT-systemer er med til at gøre, at vi kan fungere utrolig hurtigt og effektivt. Ikke bare i Danmark, men også internationalt. Vi kan love, at pengene kommer frem hurtigere, når vi skal betale. Og det gør, at vi rundt omkring i Europa specielt er blevet kendt for dem, der betaler hurtigt som kunde. Og det betyder, at mange leverandører foretrækker at ringe til os først for at se, om vi vil købe varen. Den, der ligesom kommer først, er også den, der får virksomheden. Og der kan vi da sige, der er vi lidt stolte af, at vi har eksempler på, at netop ved, at vi arbejdede så hurtigt, at så blev vores kunde, der fik virksomheden, og ikke en konkurrent. Det er vigtigt at have den personlige kontakt, som man kan få fat i med det samme, når det gælder. Og der føler vi, at den måde, Finanscenter København fungerer på, er meget, meget effektiv. Og det er vigtigt i den verden, vi bevæger os i.